Tina Testrup har skrevet en bog om sundhed, sund mad, masser af gode forslag til salater. Og nu har hun slået sig på noget andet sundt, nemlig at få folk med Parkinson til at smile og grine og hoppe ud af kørestolen og danse med et kæmpe bredt smil. Tina, der findes nogle mennesker, der har Parkinson. Hvad er Parkinson for noget? Jamen, Parkinson er jo en sygdom, som man ikke helt ved, hvorfor den kommer. Men det er en sygdom, hvor blandt andet det her hormonstof, der hedder dopamin, det mindskes i hjernen. Og det gør så, at signalerne fra, at når hjernen tænker, nu skal jeg for eksempel gå, det signalstof kommer så ikke ned til benene, og så er det så, altså reagerer benene simpelthen ikke. Meget med rystesyge, som også kommer ind og påvirker Parkinson-patienter. Man siger, at dopamin det er glædeshormon. Er det så, når man ser sådan en sur kassedame, at hun mangler dopamin? Det kan selvfølgelig være mange årsager til, at hun mangler dopamin, måske af andre årsager. Men dopamin er i hvert fald et hormon, som vi kan fremme, hvis vi oplever noget, der gør os glade. Og får den her rus, så producerer vi det hormon. Og du er dybt involveret i dans med Parkinson. Hvad er det så en hel masse glade mennesker, du sådan får op og stå fra kørestolene? Altså lige når de kommer, så er det jo ikke sikkert, at de er så glade, men det jeg i hvert fald oplever, nu har jeg kørt mine hold i 4 uger, og det man som oplever på dem, det er, at de simpelthen siger, wow, jeg bliver bare så godt humør, og jeg bliver bare så glad, når jeg er her, og det har så betydning på resten af deres dag, sådan så hvis man er gangbesværet, eller hvis man har svært ved, at det hele det ryster, eller man fryser måske i benene, jamen så bliver det nemmere, når de har haft dansen indenunder som træning også. Vil det sige, at hvis det er, man går i hovedgaden der, og man har det rigtig skidt, så hvis man har høretelefoner på og hører Lotte Risholdt, så bliver man i godt humør? Det kunne sagtens ske, hvis man kan lide hendes musik. Jeg har blandt andet Birthe Kjær, Tennessee Woe, med på mine danser. Hvem er det? Birthe Kjær. Det er en dygtig sangerinde, en dansk sangerinde. Og der er jo sådan, det er jo sådan gang i og glad musik, og det gør simpelthen, når vi så tæller takter, går i takt, så når de så er ude at gå efterfølgende, hvis så benene ligesom ikke vil med, så kan de simpelthen tænke den her sang og tælle takterne 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og så begynder de lige pludselig at kunne gå. Når jeg nævner Lotte Risholdt, så er det fordi, når hun har været ude og optræde på plejehjem, så sidder de i deres kørestol og sådan falder lidt sammen, og så lige pludselig så er de ude at danse. Ja, det er jo det, der sker. Jeg har også nogen, som kommer på starten af træningen og dårligt kan være med til opvarmningen, fordi de ikke rigtig fungerer i kroppen. Og når musikken kommer på, og vi begynder at gå rundt, jamen så kommer den der glædeshormon, og så nogle af dem løber jo rundt i lokalet. Det er helt vildt fantastisk. Er det ikke lige så meget, fordi dit glade smil, det smitter? Jamen, det er jo, alt smitter jo på dopamin. Så jo så klart, jo mere glad jeg er, og jo mere jeg synes, jeg sætter gang i den, det hjælper selvfølgelig også, det er jeg da helt sikker på. Og det får jeg også at vide. Jeg har en ung, eller en ældre herre, er det jo nok, i Tølløse, som siger, at han har hele sit liv hadet julen. Men ved jeg er begyndt at spille lidt julesange for dem, og så at det giver glæde, så synes han alligevel, at julen i år, den kan godt blive lidt hyggeligere. Hvordan kan det være, at du er blevet så dybt involveret i det her projekt? Jamen det har jeg, eller er jeg blevet, fordi at jeg jo underviser i forvejen i det, der hedder Ballroom Fitness. I hvad? I Ballroom Fitness, som er en danseart, vores fantastiske dronning Elisabeth Dalsgaard har udviklet, som er dans, altså de her cha-cha-cha, jive, vals, alle de her standarddanse, men uden partner. Og det har hun så udviklet videre sammen med Anne-Mette Fogh Rasmussen, hvor de har så sagt, det må vi kunne putte over på Parkinson-patienter, også den her type dans, for det er jo heller ikke alle, der har en ledsager eller en partner med. Man kan sagtens komme til Parkinson-dans uden at have nogen at danse med. Og alligevel danser vi vals og cha-cha-cha og slow fox og alle de her gode danser. Og det er ikke bare her i Holbæk, men det er landsdækkende, og så har Trygfonden, de har været rare og sponsere nogle penge. Trygfonden har givet 3,5 millioner til Parkinsonforeningen, som så dels bliver brugt til, at vi bliver uddannet til at kan håndtere de her hold. Det bliver også selvfølgelig brugt til dem, der skal uddanne os. Der skal noget lønninger der selvfølgelig. Men også til at få bredt budskabet ud, at der findes den her type træning også, som så gør rigtig, rigtig meget for Parkinson-patienterne. Du har med pressekontakt at gøre. Hvad har du gjort for, at det blev udbredt i Jylland?
nu er det ikke mig, der står for Jyllandsafdelingen. Det sørger Parkinsonforeningen. Vi har en koordinator, der sidder inde hos Parkinsonforeningen, der ligesom sørger for at lave alle de her mails og informationer til de her 15 kredse. Der er 15 kredse af Parkinson-kredse rundt omkring i Danmark. Og hver kreds bliver så ansvarlig for ligesom at få noget op at køre i deres område. Jeg er så heldig, eller ja, det kan man jo sige både over, men der er ikke så mange her i mit område, så jeg er så på Vestsjælland og en del på Sydsjælland, har hold i Næstved og Tølløse og Holbæk, og planlægger også hold i Ringsted og Kalundborg her til 2018. Findes der en oversigt over, hvem der har Parkinson, så I kan komme ud og tilbyde dansen og blive glad? Ikke en oversigt, vi får, men Parkinsonforeningen har jo alle deres medlemmer, og der er 7.500 mennesker, der har Parkinson PT, og de sender så mails ud og information om til de her medlemmer, og på Parkinsonforeningens hjemmeside kan man også gå ind og se, jamen, hvorhen er der egentlig ballroom dans? Hvor kan jeg komme til at danse det her henne? Så er alle os instruktører listet op, og hvad det koster og så videre for at gå til det. Hvad koster det? Jamen, hvis du er, nu har jeg blandt andet igennem nogle fysioterapier. Hvis man har henvisning til en fysioterapeut, så er det vederlagsfrit. Så koster det ikke noget for pakken. Det er bare det, vi hører, fordi mange af de der, der har sygdom, de har jo vanvittigt mange udgifter i forvejen. Ja, nemlig. Så er det sådan, det kun ledsageren, der betaler, hvis man har en henvisning. Hvordan opstår Parkinson? Det ved man faktisk ikke endnu. Man er ikke klar over hele baggrunden for, hvorfor Parkinson egentlig kommer. Det er noget, der kommer sådan lidt snigende. Altså, typisk er det fra 60 år og op efter, men der er også nogle unge mennesker, der har det, så der forskes jo rigtig meget i det. Kan man gøre noget for at undgå at få Parkinson? Ikke hvad jeg ved af i hvert fald. Det er ikke noget, vi kan... Så tror jeg, der har været sat rigtig meget i værk for at undgå det. Hvor kan man læse mere om det? Helt sikkert inde på Parkinsonforeningens hjemmeside. Der står rigtig meget information, både hvis man er pårørende, eller hvis man selv er ramt, om symptomer, og hvor jeg kan få hjælp hen og alt her, så inde på Parkinsonforeningen Danmarks hjemmeside. Og hvornår er der dans her i Region Sjælland? Jamen, vi danser hver uge, så man er velkommen, og ellers så starter der nye hold for mit vedkommende i uge 3 her i 2018, og det kan man jo så se inde på min hjemmeside, Tina Testrup, hvorhen de hold er, og hvornår de starter.